Ja, tak. Og så prøver vi, hvis alt går galt, så går over til en 4-3-3. Bare lige kort tage en benskæld. Så prøver vi en 4-3-3. Altså, nu starter lige med en 3-4-3. Og så... Ja. Godt, dreng, lige lidt. Okay, dreng. Prøv lige første halvleg, ikke? Lige at rent faktisk komme foran. Ikke lalle for meget. Vær lidt seriøs til at starte med, ikke? Og så prøver vi, hvis alt går galt, så går over til en 4-3-3. Bare lige kort tage den benskæld. Så prøver vi en 4-3-3. Altså, nu starter lige med en 3-4-3. Og Valler og Krøger, det er en dødbringende side, jeg har jer der. Det var meget bedre, hvis jeg stod der. Men du har ikke meldt dig til. Nej, det er rigtigt. Valdemar, take a tacker, 1-2-1. Så du da startet inden i stedet for Lasse. Relax space. Jeg har seriøst ikke spillet endnu. Jeg har ikke spillet endnu. Ja, det har jeg nemlig været. Jeg har været syg. Ja, i hovedet. Det er længere en periode. Ja, det er 10 år eller sådan noget. Vi skruer ikke. Ja, Valler! Giv på bolden, Valler. Valler. Godt af, shit. Spok nu, Lasse Årdal Larsen! Mod det gamle hold, jo. Okay, Lasse! Nej, så lyv dig. Det er hans gamle hold, jo. Her, nu kommer ind igen. Prøv nu, altså. Vi spillede fint mod Højby de sidste mange minutter. Vi spillede fandme ringere, end vi gjorde de første 20 minutter. Så kan vi sige, hvad vi skal gøre. Jo, vi spillede bolden i stedet for altså, alt for mange hovedløse afleveringer. Og dumme afleveringer, fejl, hister her. Spil nu bare med bolden. Det er jo pissehammerende godt. 10 gange bedre end det her. Og hvis man er usikker på at spille. Morten! Er der buk? Uap! Og det var mod hans gamle klub. Mød den! Åh, hvor er det fint, mand! Tag nogle løb! Han er der igen! Ja! Jeg kommer ikke på højde. Åh! Er der warm-up montage? Så er der warm-up. Jeg skal ind lige om lidt, fordi jeg skal opvaske nogle kasser. Øj, Charles! Hvor en knejt, der bare kommer løbende mod. Hvorfor er du altid stille? Er det din mor? Drenge. Hvorfor skal du ikke stille min mor? Hvorfor kan du din mor? Hvor bliver det for meget, mand? Var det fedt, det der? Det var gratis busur. Godt spillet, Valdemar. Godt spillet, 100. Godt spillet, Godter. Lige modvejs. Godt spillet. Ja, tak. Godt spillet. Ja, tak.
Du begyndte bare at blive rundt. Ja, men du begynder at drible alt muligt. Ja, de skruer nej, det gør ikke. Jo, der har jeg ikke. De skruer det. Prøv på. Du snakker som en.